Hej Kent. Hej Bjørn. Hvordan har du det lige nu i kroppen? Hvordan har jeg det? Jeg har det sådan dejligt befriende. Det er meget fyldt med ny energi her med. Ja. Ja. Det bruser. Ja. Ja. Hvordan har dagen været for dig? Den har virkelig været lærerig, udbytterig og kommet i kontakt virkelig med mange fede ting. Ja. Jeg er nået til en forståelse af nogle mønstre, jeg har nok dealet lidt for meget og gentaget og sovet rundt i lidt for meget. Ja. Og det er dejligt at blive bevidst om nogle ting, som man måske kan begynde, eller forhåbentlig kan begynde at reagere anderledes. Ja. Ja. Jeg synes noget, der vil kunne hjælpe dig i hverdagen. Ja, helt klart. Helt klart. Ja. Så hvad synes du er det vigtigste, at du tager med dig hjem i dag? Til sidst laver vi den der commitment med at skal prøve at handle ud fra det nye jeg, vi har fundet frem til i dag. Og den commitment vil jeg tage med at være lidt mere åben, men også være lidt mere ærlig over, altså, hvad betyder det, der kommer mod mig. Sådan så jeg også kan være ærlig i mit udtryk overfor den, jeg sender det ud til, i stedet for bare at gentage et eller andet mønster. Ja, så du kan sige, hvad der foregår i dig. Ja, og så ikke behøver at være det der panser foran. Ja. Det tror jeg er vigtigt, både for mig selv og for mine omgivelser. Ja. Det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Fedt. Ja. Tak skal du have. Selv tak.